maqatamat ili magerasnaasat situut kiesessi ayuganissa ili malarnerpaa yuqatoqqutaiannerpoq qanoq ayugaatigissanersut atagum takussuarput tan tupaassatsitsuqarparpo ja tukusunnaarpaa ma nursaq huusiippiaqersartuarsimasoq taakkulu mitaaliannannissa tupaallatsitsissaguni kassu ili manarsinnaaq ми унаммисамиттут малуна унаммилэрмиттуингерлаанассаунак суккасууми карсарлутик аама унаммиллертаасиннааллуарпут писсагнассақаа уннумма аа сиуллии сисаманут илаайуартарт иссаакку аама қаин қаам унаммисиссаассо аамта такиниссаа писсагнарпоқ Mille Rosing, Sukkakalunniasi, Kontrappo. Sukkassu en nahtaamme. Mille Rosing. Aamu sukkataan sakit takikami. Jaa. Tykusin naapam kiesis forsuarmi. Sukkasuorussuarmi kaa sartippo. Ukurit kanittu mahtuk. Erelungua Kristiansin ja Andreas Lorentzin. Sekkortoruussuarmi forsuarttakput kaanirumina tahtutin. Timimik nukittorpasoqigam taakkua qeqqanit marlik assut nukittoqaat taamaliginiarpa aam Andreas Lorentzin siornati saassussinormi titarnermiittarlun ukkerman soorlum silataanniinneruso ja ukiut kingulliit marlu tassa siorna ukiormannulu pinstabakkimiippo eqalunguap kiasissimut uter nuunnera takkiorna eqalungup Andreas Silatan anisi simavaa. Yes. Sungi usa so. Et kasar sumengu et jarpo. Tämä on mikä pääni mi inissa kahtaa ja kahtit ja mä sitten sitten itse kahti torenikku. Tässunga pisimästysi. Andreas sam timimi nuki tissine Silatan ingani aksasua takaisin kohtuullinen imma am. Qaman orsungikkuk umeraasassuullin inuusuttuaqqani silataaniittarnikuuaan imalinniin ja tässä nattoralimmi silataaniittartuunikuuq anferiulluni aammalu inuusuttuni nunani allani unammisartuni anferiusarnikuulluni isaatitsilluartarnikuuqaa isinni sisornuuna pisarnermisut sungiusartiginikuunngila tiiammillutungaanut timikkut annikitsuaqqanuk anniaatiqaqartarnikuulluni писсананарпо акиутиллаққиссорсуугами аама маққаасит анниаатаарутереқпо тас унаммерсоорно амингерланеран тамак илаати сангеққитаариатаартарпут тимеққасулераангами ап финаликкут тунгаанут тугассуарпут тимаасуму киллиссиманерсут таама оқарлуаннаранни аммам ма инуусуттуараайуннаалерунарпо тасса Tavi tungaa nöingästä on. Uuha. Lasu oli. Ova kangam ne annan meni. Pungesi eten ne lähti ut. Pätin ne rammet lyhyen. Svensson. Minutin mahtu ne ensin rappo. Tässä pungesi ne lähti ut. Tämä ättyi ne sorsyy ne ringästä. Kingi ne kartin ne rattat. Minutin mahtu ne ensin sinne. Aini sitä aina versaa sekään. Mien nostetaan ja rattat tässä on. Tego narsinnaarput kingullermi angutiv iammerma takataarimi niaqutput attulaaraangamikkit rekordsigaasarput ingerlaanna ukin kingullerna maliginiar ineriar maliginiakka milagiwa assam arsarnerni arsartuusartuimma illarsarniarnerullumakkua inatsisinaam sukatserinnikuupput Assut tommerit suliassaasa pingaarnerpaartaraat arsartut imminnu illersussalluit. Ooha amona isitaassa ingertaannartaannarami. Tani am unamminer tamas anisitaalaartarami soortekornartaavallaangit. Ja tässä sukataarpallaarluni amma ilaannikku takisunaalaartarpaa. Sunetemaat Hyvä osittu ja myytään. Äkillä sua tapomaan tämä mannua. Ileillä. Tässä on sua kilua, kun tämä saa kaamma. Sää myynnä rapistuu. Nyt
Gittugu Sørensen. Men nu kommer I så til Tupapo. Lille op til Aften Mars, Inger Sarai Sartel. Nu er I så til Tupapo. Mikke Hjemme. Strej med Sankt Torøs. Ja. At sådan er jeg spørget, at man... Arsen i puttet af sig. Vi må lige arse, at sig nu til min suge. Ja, Mikke Hjemme. Nu kan du gøre sig ikke rejse lunde i lu. Ingen kan lukke lunde i. Nu kommer nyt ud af sig. Jeg sagde nu, at I putter ham. Må nummer der. Du sagde sådan en nær på Jesus, Ben Kjærsson, ikke det, jeg så tog under målet sig ud og fordi jeg slår til ikke af dem, og du sænger dem med i det, du gør mig. Mikke, min ud af fint, jeg sænger sig i slår til. Giv sig mig så til tur. Amma, Mikke, I sagde til til slår der tur. Ja, den Mikke, kolan nengit som ikke lærte nu er ni. Jeg ser mig også selv lagt ind og bare i vok. Det må du. Det kunne tage sengen i fem minutter. Det kunne tage børn og røre på kisjen i løb under sæsonen. I lagt børn i gang. I lagt solære til i gang. I bilde ud. Så synes jeg, at jeg tager mig. Synes jeg så mange lagt kisjen i løb. Når unge lagt på kan op i går til så gammel og synes jeg tager sig kart. Og kjerm er ikke under mere som med Lanshold. Talerne til sølv i håndbold til dem, der går med. Ja. Du binder ikke et bigårigt dårlig subarm. Synger vi så andre lidt. Så går du sig med til du, der så du på sig til du. Arse, meget dog. Giver sig sig med, synger vi så andre med. Præcis som har også sødt ud i lad. Arse har også sødt ud. Mikkel, nu kan du håndbold til sødt ud af andre gå på. Det kunne sige nappe, eller? Ja! Martine Rødt. Den tager Vilesen. Straf i tjul. Du er der ved Rallu. En sidste er der ved Bortmål, man ikke. Så er du nem. Altså, nu er man så til slut, der giver i mål ind i døren. Det er den... Jeg har mange lager sæson, kring ud som en, og så er de i... Så er du med... Altså, okay, bruger op bare. Lidt du med i Danne går, inden vi sætter døren ud, Lundelu. Her under efter takling. Ja. Ja, dommer du går efter mig fire år og syv sagt på, at der er det slut, ikke? Jeg er helt ingen mix ind i en ikke. Men jeg er så sof sin nange, du der med det, der er et gange der. Ingen slag nange, så der er sagt på. Jeg når jo så andre, kan jeg ikke sin nange, men inden jeg kan det stå med det. Ja. Ej, jeg også. Ej, jeg mener jo også en balanceret rigtig tårer, så er sin nærgen kring en rabbit. Det står mig ikke, men jeg sagt, at så kan jeg så med kring at læse ud kontra en emmer og lønne i besidt. Det giver mig dårlig balanceret rigtig en rast sin nærgen, men jeg er nok til at mit løg op, dem kring en rast lønne. Oi! Hun er min siger det netop til at sukke nogle kan. Den ne. Siger det jo ham. Siger det han ikke kan lave. Har du kommet over målmanden nu som det går så ham? Kan det ikke da? Den ne. Den ne ham. Målmanden er så ud til at se mål i nu kan sige. 33 med Gannik, nu kan vi, nu er sagt om om Nico. Ja, højre bakke med og sagt om Nico og Amma. Det kunne sin nær op, der er ni, så kort og rysig med. Han ser kort og sin nær tige, så kan jeg tage så var jeg ramme. Og så har jeg sat op mål, mål i budunga jeg er vist nu. Inde i sidste år bare, så. Hun er, det kunne sin nær op, du går så til minut når lunge tut så der kommer fisse lyd når lunge lader han i den hvor ni den brænte Gustav syv fisse ret der på Gustav sille der ni det så til slår der på kul lyder i aften
سكرتوكازيو امي بيسيلارقيللون الو مارينا امينو لمي ساقطار فاشي تينيسونيجي ماشوارتي كوستا ام موليبالتيم كي نوقتا سوري وا ايدا يا قلنا Inuk. Ni patsu woki se nyla ma suka da lakkaralune. Kun emme saa niin kuin, kisen niin, uutta nuumu uutta kerran mikä on nuumi, aksaptelun niin kuin. Tekosinna opusto. Straffe, suomennut. Tekaptelu on jatkuu, joka kemi, sukkaan ja Men nu kom vi, så jeg synes, at vi nummer 13 i så til den resten af år, Mikke Jonsen. Den er en mand, der er i år. Den magte min mand i et sådan ikke år, og gen i syvlige ene, så er det til klart, om vi går og nu kom vi. Hvis jeg kan opbukke hjemme, men jeg kan og ringe til sådan og så. Nu er den altså, når vi sagt, du nu er der sagt, du er der, Mikke. Ja. 2009 med Argentina med i lager arbejde. Sådan i Danmark så har han brugt to navn i går. Det sådan i sådan i det går ud rammer, hvis han er så rart. Og du vil gerne med at følge mig sådan i sådan. Ja! Nu har jeg stoppet min arm, der siger jeg simpelthen, at jeg har kunstet sig, at jeg kan med kan. Endnu Grosterman Sørensen, så til 2. Giver sig 7-8 år, 7-5, så lige endnu Det er sådan noget, man må nemlig næste uden at lige sende næste. Det er meget værd nok, der er meget værd nok. Ja. Kanskje, nu ser vi kramik, kramik. Er noget søvn ikke lov på grund? Kan tåre på. Kan tåre på, kramme. Nu har sagt, at vi nærmest sagt, Skifte. Kunute. Kunute. Amtan. Nællungu ami. Ilulissa mi. Tan. Isä se lasti uperoi ja tommiku. Tau. Inosimme sun morasti. Nimen inuusut tultun suri. Mang nukkami. Tos nuum am asakata sakto. Ja. Amma kiesissä mi asakataan niku uo. Missä kuttu. En nukomilan niku tuni. Nuumme imma. Tos misilitte. Misilitte ahtuunu.
af gårde. Abdi. En kunne han sin frie vandmæg. Jeg måtte tage noget i sort af en uge sukkav. En uge sukkav på sikken. Nu er sagt uden. Ja. Nu er nok brugt det godt på, endnu går der med. En uge sukkav, der var til i sort på fissing over mig. Jeg var inde i Genissa nu. Der var noget jo på. Vi nu sidder dog der i Ingerslandene, så det er sådan. Så nu betager du til at misse noget, som i slåffen af landet, der bliver slå. I den hjerte raffe ikke er med. Så i nu sidder du i Norsk, i der var i Norsk, i nu sidder du i Gator Sofie, i Saramik, i Timmersander. Så lad os jo en tømme en amal i nat, der er slået. Der er betager nogen af gode Johan Marko. Ja. I den hjerte, i nu sidder du. Jeg har to andre put. Og så du sælger den, og jeg putter dem og har to andre andre. Straffe. Jeg kan Miki Halman nu gøre. Nu kan Halman straffe dig, så har jeg så ut som mona Dani Brancelli tycker mig att ta appassa så tuna tycker jag att jag ger mig en straff att dock tycker mig att till lag att kiesas ja kina bunga ishit Malik Frederiksen når jeg bunga under med sommer og usorunga tiar se usorunga tiar og markus. Ja, det kunne så op nu en nok der var under med så ret der stod det. Det sind. Amma. Det må lag slå i lu lag op. Ja. Giver sig sig. Og så du ikke. Bare det gav et slange langt. Og så du der kunne så lige et år i arbejde. Mere siger jeg godt sang ind nok til bilu. Amma, kigger med. Kan også lige sige der var til en anden. Kan også lige en som også sådan besat en gang jo når under min siger så i mit kusser i lavt der med. Der må på amma. Og bare til du er nogen i mig at give sig sig. I ligesom nær til på jeg bare under min siger der med en mindre end jeg har dem nu. Du giver et tingelstumne i laserne inden i Møllevin i går og under mine sygler. Jeg har slagt til nye karter, du det synger en nilu. Så kan jeg gælde ud i natter, du sig. Okay, gænge sig resten. Vi starter så på dig. Det kommer sig. Gør mig lidt ud i 2006 i Møllevin og på ingen dagsing i Gumma. Det sender i sidste i Møllevin. Sjov som mørkt under tjuvene rappe på bytte. Der er man i det. Jeg har sagt ind i gode lidt. Milo, jeg slår at du gør en sunge i simmer, som en i togene. Hvordan man ikke til at du jeg slår op, at der er lagt under gode lidt. Milo, kan jeg tænke til at lage dig ham? At tage en morgen, når jeg om min amma. Kan jeg tænke til at så. Men i tomme jo det. Besinde ikke gør det, der gør et milo. Så du tager simpelthen som med dig. Er det okay? Bare så som når du er rap. Man er som med, der kan rejse efter ham. Ja. Vi går i slu i natten. Amma min mor bare mor med. Nej. Giv sig sig. Bare mor, der kan lukke.
pinga sut. Ja mä oon tänne osa niinku puttaa. Tää mä vaan... Uudet eninikin, en mä sitä unen mikään, että mulla mä oon oppunut minittuupaa, mä oon miun nää sanni kutsuta. Teki vahtu mikki ämpän, että siis mä tuin nakkessa, että siellä nakse ilississä näin siinä. Ja siis sun kanssa jahtu, mitä on tehty, niin kun takkut tappaa. Fosfaari. Ämpän meni tommin aakaan, mä oon kanssa tehty sakkissa. Tässä asattu aslesi. Molli fanta nitka tilli tama sa isortsinneqarput una mino mi kat apan isatitsinor ma amarsanorilarsapput ja pisugane sorte kusillu namme siartulun kikkunu kissaqarnerusanersut ja uni tegusinnaqarput minuutit suutuyngulersut kiissassi parlaanikuungilaqarsartut sulitaakku atorpaat uha antartissa maataasu ajukkunnangittorujorjussuugaluarpun ja ernumanangillat ernumanangillat tassa holli amerlangittaamatut atigarissaartigisarpu soorlu arsarner ingerlaner pikkoris tassami nikisingiivillu taamattaartissamaatissamin isertitisinnaasa isaatitisinnaasarami arsarner nivuwa ja pitsaasusa jatkanutsinna iessissi arsartorarluarne niluaqutisarpa parlaagaangamik Arsson Rachelin Rajomet. Miki Heilmann, en ivo. Iso Portlu Nuka. Nuka. Oi. Miki Tukus Sörensen, kisi miltu innahtuni. Man Sørensen har frist sig i så tit til år. Du sagde sådan nok på GSS timeout til nu rinde ud til rammer der endnu på S7-9-10-7. Og der er siden om, at gik over falder på. Hun er Men hun er der selvfølgelig så og giver sig sit synes af, så er Johannes Krut. Sige så lagt dem ikke, at der er rigtig god op. Synge sig af, så rømne til, synge sig af, så rømne til, på dem er med sig godt. Synge sig af, så rømne til, kunne give mig alt op til bad. Sige dem ikke. Få tog ikke gå med om det, i lægget ud, den vil lave hjertet ned. Du nu må tydeligt finde, hvis du er der med. Til at du ser den, du nu med røg op på, hvis du ikke kunne tjekke den, at du ser sig over på. Når vi var givet sig sikker med, som vi siger med til, som vi jo sagde så, så var det mere og mere indtil. At vi har tjekket noget ret. Jeg må lige en god ikke. Og så er det, at vi har tjekket. Johannes,
بيكوري أمي ما تود ملوين يا نيكونغ لا صونا لمي إنتي ما قاسينا على وقتك سني تاسي سوي نيكوري أمي كتلين ما نيكونغ تكي سيسكو venstre bakke med Andreas Lorentzen, Darsen Rapport, Carl Frederik Frederiksen. Vi synger nok på Carl Frederik, uden evne, men så ret der andre med den og ringer til sin og så. Jeg tager et angud til i Beretta og giver ud. Binger sig ud. Den bakke med uden, men så ret der andre med den og ringer til sin og så. Jeg tager et angud til i Beretta og giver ud. Binger sig ud. Den bakke med uden, men så ret Silkeborg Vulimi. Udom med sagt, at hun ikke går og giver ud penge sødt. Det er noget sødt, den er. Jeg tror, når man er det, så det er magt i min nummer. Ja! Nej, den er lige helt godt. Så kan den nu blive noget nat over i suppen. Den Nielsen. Penge sødt. Hvad er det? Ja, det så. Vi siger lidt, at jeg kan mig lidt ud. En nu på en halvleg med, kan du deres ord tage med, giver sig som ud, nemlig sådan nogle minde. Vi synger nok på. Hun er slet noget sådan og så. Jeg starter som at han der sender mig, at du på deres ord som er så. Ja. At du på deres ord som er så. Unger, nu kan jeg få det gode lov at kukkes ind i Carl Frederik. Jeg er unger, at du nu slår dig lave på. Der kan nogen mere efter se, hvilket angriber. Illusider sorger. Det er en krig, vi er på udgange med Nuka. Korten er efter streget ind i sit dagbadamative system, men ingen slet til sig på et øje. Der kunne ni takke takke mig. Tak. Sådan der er nyt. Altså, der kunne ni takke på det kasser der er så sukker så rysur. På det der kunne bestå der mig. Den nu kommer den Nielsen ressourcer til at bruge så på du Jørgen Madsen. Straffe. Ja. Mille Rusing til damen og gæstlingerne. Asser Søgemund. En nu kan straffe til synge op på. Ingo Olsen. Ingo Hansen. Ingo Hansen er dog ret top. Men du når selv ud til nok på målmanden i bingaro til ramneri. Kan du andet du tjene så under min ånden? Bingaro er 30 år, så så på om det som er rettet på, kan du med 50% til målen. Kun nu til de damen om jeg har sagt det hos ham i går, eller? Ja, det så. Og en ting er sådan, så kan man tage sig det der net, ellers. At
Sæsonen er uden, at det går også, at der er nyt. Nu skifter nu om 14. Sådan det. Har jo så mange mat, til at der er noget at finde. Nu kan du sådan ham, så kort du kan sim, så i så tid så jeg sin næser. At tage ind i så tid så jeg kan om mig til det. Mikke Jonsen. Mikke Jonsen. Har jo nye sim i så tid så jeg er der. Forsvar med Andreas Lorentzen i så doktor. Nu kan Heilmann der så stå. Jeg har ikke været i gang. Bare lige har en kisert, at det er også i mig nok. Ja. Der vil du. Der er en kisert med, at kunne finde i herren i kukkunde hos selvtunni. Og så er der i dag, at vi går til at der med fokus i. Der er en min gang, jeg må bedre med rakt op på. Nu er så du en nummer, så er jeg lærer på Ludvig Svendsen. Ja, Svendsen. Ja, nu giver jeg bare, du kan sige op, det er sådan nogle masser, du er sådan. Jeg har med noget sådan i kukku. Nu bliver der så ret sammen. Bliver der ret sammen i kukku, endnu så du har ikke sige op, du er sådan. Ja, nu giver jeg bare, du må sådan. Nu med masser, der på. Du så har nu også kukku hjemme, hvor de lader sig ikke tukke sig ind i. Lager jeg så på. Bum, sig god. Ja. Ingo, usser så du op på Carl Frederik Frederiksen, der mor som er så kis ind i den her på grudange sløen op på. Carl Frederik, jeg er sukke af nummer, ikke? Ja. Nigeria Stapit, du kan sige, hvor. Vi kan til at tappe sildan i. Vi så til at jeg bliver med. Det er min kortsiosnabok, der er så trætende og kaput nu, at kan ikke lade flytte. Og det er min kortsiosnabok, der er bare at slå til at jeg bliver og tage fire drikkemar på sig, for jeg kan slappe af. Hvor er bare på, der kan komme lige ude.